Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Og vi får lige noget lys over land. Det her, det bliver sådan en af de der fesen, en hvor vi virkelig går i besparelsesmode. Inklusive at ryste lidt på kameraet. Hvorfor? Fordi jeg er sulten. Klokken er 6:20, og jeg er sulten. Har ikke fået noget at spise endnu, og jeg er faktisk... Handlind, og jeg har tænkt på, at jeg skulle lave den her video, fordi jeg synes selv, den kunne være sådan mega skæg-agtig. Og sådan er jeg bare... Og så er jeg alligevel ikke særlig skæg. Nå, nu skal vi se her. Vi skal have... Nu skal se, om jeg kan huske det rigtigt. Kvadret ko i et stykke. Og hvad betyder det? Det betyder simpelthen, at man tager sådan en her. Sådan der, ikke så? Et stykke ko, mu. Og den dø. Og så skal man have noget smagsgiver. Får lige den der smagsgiver, og så får lige den er der så ikke så meget tilbage. Så vi tager lige en ny en. Kanon. Og jamen, altså man kan jo selvfølgelig godt bruge salt. Vi kan jo tage salten med, men det er bare salt, det er lidt det samme som det her, har jeg lavet mig fortælle. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Så kloger jeg heller ikke på foder. Godt, og så tager vi simpelthen lige lidt op, ikke? Vi gør sådan her. Dræber koen ordentligt. Og nu står jeg jo selvfølgelig med enhånds håndtering her. Super godt. Super godt. Det er ikke lige måden at gøre det på. Vi flår den her pakke her. Sådan der. Ikke? Og... Sådan der. Sådan der. Kom lidt ud i hjørneren. Kom lidt ud i hjørneren der også, ikke? Godt, så kører vi den her over på. Bum, sådan der. Af med den der. Der ryger så den ind. Den skal skraldespanden senere. Og den her, det hører plast. Plast. Bum, derovre med den. Over til plasten. Godt. Så på den anden side, der skal vi også have noget af det her. Og der er ikke så meget tilbage i den her, kan jeg så se. Så vi skal lige have en mere. Der er så... Det er ret svært at håndtere det her med en hånd. Så kan vi delvis se, hvad Brian her laver jo. Vi kan jo gøre sådan her, så. Og så piller man den her af, så peber væk. Og så pumper låget igen. Jeg kan ikke tilte den her, vel? Det vil være ret dumt, så har jeg peber over det hele. Godt. Tilbage til action. Peber ud over det hele her. Sådan her. Og så op på... det er faktisk den der, der skal op 4. Og så skal vi lige over sætte den på kvarter, fordi her i, der har vi ris. Og dem har vi kørt rundt en gang og skyllet skidt i dag. Og så ser det ud, som om du har noget på linsen. Det har du ikke, forhåbentlig ikke mere. Nej, nu er det bare knaldet ud over det hele. Vi sætter lige en timer her. Det er min datter, i ikke særlig gammel alder. Sådan er, og så lige ned på 15 der, værsgo. Sådan. Det er også forkert. Risen, den skal ikke have så lang tid. Hvad er det, jeg plejer at give risen? Nu har jeg allerede snakket, så vi må nok hellere give den 13. Jeg plejer at give den 14. Så plejer jeg lige at komme over og kigge til en. Se, hvordan den har det. Godt. Vi mangler stadigvæk noget på den der. Vi mangler stadigvæk noget på bøffen, ikke? Og der får den lige en gang smagsgiver. Sådan der. Det var noget. Og salt. Sådan der. Det er simpelthen det. Så er der et stykke kvadret ko. Velbekomme. Det var de brumbaniske køkken, et eller andet. Jeg kan ikke lige helt finde ud af, om det her det overhovedet skal være noget. Jeg kan ikke finde ud af det. Så hvis du synes, at det var da egentlig smart. Jamen hvorfor står formen? Hvorfor står brug tid på at forme noget, der er formet? Når den der den er færdig stik, så kan du lige snitte den i 4, så har du 4 bøffer. Hvorfor står du brugt tid på at splitte det op? Det forstår jeg ikke. Så er det blevet praktisk. Swoop! Og så vendte han lige skidt, og da-da! Var det smart, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det vurderer du lige selv. Super. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold det flyvende. Skal have kvadret ko i million bøf.
Nej, det er ikke rigtigt. Nej, det er ikke rigtigt. Vi skal have million bøf. Vi skal have kvadrat ko i et stykke. Det er sådan der, tror jeg. Åh, oh, tager lige fjernet der. I får lov til at ligge der 2 sekunder. Au. Jeg synes jo om jeres nye udsigt. Den er fantastisk. Vi lægger lige ned på siden her. Sådan der. Så kan vi lige